Politica lua, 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 en badebrug ved Guldborgsund. Se det som, at din mor skal på sin sidste rejse, bare i en elbil. Og her står vi i dag, som de evige tre. Er det simpelthen, fordi jeg har alt for små løg? Vi må ikke af, før alle Frederiks taler går som smurt. Så jeg tjekkede, hvornår maskinerne fløj. Og så pakkede jeg alle hendes tøj. Du har rigtig mange sms-stemmer. Medmindre du skater dem selvfølgelig, men... Du må nogensinde have været mig utro.